Velkommen til Julie Brøndby. Jeg er lige i gang med at skænke to kopper kaffe op til Per Svisberg og undertegnet. Det er morgen, så det er super hyggeligt. Så det er godt at starte dagen med et lille kop kaffe. Hvorfor siger jeg kaffe? Jeg mener jo gløk, forældre. Vi sidder og drikker gløk. Det er jul, ikke? Altså, vi pjatter, det er gløk. Det var for sjovt, en dårlig joke. Altså, selvfølgelig drikker vi gløk. Det er jul. Altså, vidste du godt, der er okay meget procenter i gløk? Ja. Ja. Det er og vi har ferie. Man må gerne, det er slet ikke det, men det er bare, at der er meget, det er whisky, tror jeg. Whisky og rødvin. Ja. I en meget, meget flot kombination. Ja, i en meget, meget flot blanding. Ja. Det er den 15. december, og jeg er en del af videoen i dag. Jeg skal ud og lære at snakke tysk, og lære Benne at snakke dansk. Åh ja, jeg fik lige en mand. Sådan der. Ja, vi har jo lidt været inde på dine tyskkundskaber tidligere i julekalenderen. Jamen, de er lige nul. Ja. Altså, hvis jeg kan læse op, så kan jeg jo prøve at snakke tysk, og Benne sagde, at det er fint nok, og sådan men det er lige nul, det er det virkelig. Nej. Og Benne går jo til angiveligt til dansk undervisning. Han siger, han går til dansk undervisning. Altså, jeg synes, det er meget sådan de samme ting, han kører i hvert fald i dagligdagen. Nu ved jeg ikke, jeg er lidt spændt på det her indslag. Og kæft og sådan noget. Det er meget sådan grimme ting, ikke? Ja. Som live-forsholdet og primært har lært ham. Mm. Og vores fysioterapeuter. Ja. Jeg synes, det er meget sjovt. Ja. Det er også igen det der med altså, at køre den samme joke igen og igen. Ja, okay, kom nu videre. Ja, også, ja. Man. Det kan godt blive lidt langt. Sådan er det. Men skål i gløk, og lad os se videoen. Lad os se på det. Hallo, Benne. Hej. Hallo. Ich möchte einen Pair Fragen stellen. Was ist der große Unterschied zwischen Deutschland und Dänemark? Tyskland er en smukke storland. Danmark er en smukke lille land. Ah, okay. Es gibt viele, die denken, dass Deutsche einen schlechten Humor haben. Aber was denkst du über Humor in Dänemark? Du har en rigtig god humor. Jeg har også en rigtig god humor, så det er bare fint. Det er fint. Ja, okay. Det er fint. Ich weiß, du liebst Schnitzel, aber was ist dein dänischen Lieblingsgericht? Ja, jeg elsker Schnitzel. Jeg også elsker det danske farmer Førerløn. Forlorenhaar. Det er rigtig godt. Ja. Det er rigtig godt. Okay. Ja. Jetzt müssen wir über Fußball sprechen. Was ist der große Unterschied zwischen dem deutschen Fußball und dänischen Fußball? Jeg ved ikke det. Yeah, I have no answer for that. That's so difficult. What should I say to this? It's difficult to say it in English. In English. Yeah, so I think it's also difficult to say det it. Det er et dårligt spørgsmål. Det er et rigtig dårligt spørgsmål. Et rigtig dårligt spørgsmål. Ja. Okay. Næste spørgsmål. Du er rigtig god til dansk. Tak, min ven. Ja, tak. Tusind tak. ja, but vielen Dank. Du hast es virkelig godt. Gemagt. Tak for det, min ven. Velbekomme. Vi ses på træningsbanen. Det gør vi. Ja. Jeg er faktisk imponeret. Ja, men han er okay til det. Det var ikke så dårligt, som jeg havde regnet med. Nej. Det var fint. Ja. Og igen, ja, det der med forloren hare, det var han lidt i tvivl om. Ja. Men det er han jo vild med, åbenbart. Ja, det kan han rigtig godt lide. Det tog lang tid om. Altså, det tog lang tid for os at finde ud af, hvad det var, han mente. Ja. Men det var forloren hare. Mm. Det er da ikke min yndlingsspise. Nej, det vil jeg heller ikke sige. Altså, det vil jeg heller ikke sige. Det er da, altså, det var da jeg var 10 år gammel, og min mor og far, de serverede forloren hare. Det var sådan lidt, okay, fint nok, jeg spiser det, men ja. Heller ikke mere end det. Nej, enig. Men ja. Hov, vi skal huske pakkerne. Vi skal huske pakken. Jo, jeg tror, det er din tur til at finde den her gang. 5 til nu. 1-5. Et fem. Lige ved dig. Nå, den er der. Det er en hård mobbedreng. Er det en hård satan? Nej, det er det faktisk ikke sådan lidt. Skal jeg klippe op for dig? Skal jeg klippe op? Det er en sofa-fod. Nej, det er det altså ikke. Så, ja. Alt er det mig, der åbner? Ja, der er det åbner. Jeg klipper. Det er tæppe. Det er ikke som tæppe. Som sagt, en hættetrøje, tror jeg. Nej, ikke en hættetrøje. Jo, det er det så. Jo, det er en hættetrøje. Nu siger jeg bare noget. Det var den trøje, jeg blev præsenteret i.
Er det rigtigt? Ja, det er kommet til klubben i sommer. Hold da op. Det er det. Den er cool, hva'? Mhm. Den er faktisk den er rigtig, rigtig fed. Ja. Jeg har den stadig hjemme. Jeg stjal den. Er det rigtigt? Mhm. Er der faktisk meget på? Nu må vi se. Okay, det er ikke en hel, tror jeg. Jeg skulle til at sige det. Jeg tænker mig lidt, du bliver med at sige hel, tror jeg. Det er ikke den, jeg blev præsenteret i. Men okay. det ligner rigtig meget, den jeg blev præsenteret i. Igen troede vi lige, at der var nogen, der havde ja, været tænkt over det, men okay. Den her blev han præsenteret i. Lad os give den i. Det kan jo være, den kommer også senere. Men, den synes jeg er fed, den her. Det er den. Det er sådan, man godt kunne rocke, som man siger. Midt på strøget. Bare kom gående ned den her. Men altså, hvis I vinder en, og jeg er lidt mindre, så må jeg gerne få den i en anden størrelse. Ja. De aftaler. Ja, den er lidt grænte, det her. Det var lidt det, jeg tænkte, men det er kun en XL. Skal vi ikke bare sige, hvordan man kan abonnere på den? Jo, lad os gøre det. Skal vi bare gøre det kort? Ja. Abonnere og... Kommenter. Abonner. Kommenter. Så kan du... vinde. Den er, tror jeg. Plus, der er rabat på den her show. Ja, lige præcis. Ja. Lad os få lukket ned fra den 15. december. Vi var lidt i pjattehumør, men ja, vi har også fået gløg fra i går. Vi var lidt fulde, og det er også, at hold op, har vi fået meget gløg i dag. Skål i gløg, og vi ses i morgen til den 16. december. Hej.